Hvad var det? Jeg tror bare, det var min mave, der knurrede. Susanne Claus er kendt. Undskyld, jeg kan simpelthen ikke koncentrere mig, når jeg er så sulten. Og jeg er så sulten. Ja. Hun er kendt inden for arkeologiske... Undskyld, hvad? Det er fordi, jeg kan ikke høre. Jeg er så sulten, jeg ikke kan høre. Jamen, det kan Signe måske.